den kun 18-årige Kelly Moran fra USA med gul hjelmfarve og ryg nummer 3. Og det tegner altså til at blive et meget spændende heat her imellem navnlig nummer 15 Ivan Major og nummer 7 Zenon Flick. Det er to af de kører, der i sidste ende kan blive Olofs værste konkurrenter. Det ser ud til, at det er Ivan Major. Ivan Major foran. Og Zenon Flick er helt nede på 4. plads, skal kæmpe sig frem fra 4. pladsen. Nu er han på 3. plads, Zenon Flick med den lyse hjelmfarve. Men han jagter Ivan Major fra New Zealand, der forløbig har et forspring på en 8-10 meter. Ned til amerikaneren Kelly Moran, der kommer op med nummer 7, Zenon Flick, der forsøger at komme op til siden af Kelly Moran. Det lykkes ikke i denne omgang angrebet, men her presser han ham i opgangssvinget, men Kelly Moran afviser. Kelly Moran afviser forløbig Zenon Flicks angreb, men de to kører stadigvæk en 4-5 meter bagefter Ivan Major fra New Zealand. Der er virkelig godt kørende i dag, Ivan Major. Og så stadigvæk Major foran den unge Kelly Moran. På tredjepladsen er det Zenon Flick. Og så på fjerdepladsen Gurna fra Tjekkoslovakiet. Og endnu en gang så vi Kelly Moran afvise Zenon Flicks angreb. Det bliver heatsejr til Ivan Major fra New Zealand. Kelly Moran fra USA nummer 2. Zenon Flick fra Kønne i dag. Og Michael Lee, som de altså skal se i dette heat, har heller ikke helt levet op til de store forventninger, der var stillet til ham på forhånd. Men altså, Edvard Jantart, Michael Lee, Ivan Major og Mikhail Soronskin. Meget, meget hård kamp om førstepladsen herinde i opløbssvinget. Det ser ud til, at Ivan Major nu kommer på andenpladsen. Det er Michael Lee fra Storbritannien foran Ivan Major. Michael Lee foran Ivan Major, der nu forsøger at gå indenom, men angrebet afvises af Michael Lee. Stadig Michael Lee foran Ivan Major på tredje plads. Edvard Jantart og nummer 4, Mikhail Soronskin fra Sovjetunionen. Michael Lee foran Ivan Major. Edvard Jantart på tredje plads og Mikhail Soronskin på fjerde plads. Her hvor der mangler endnu en omgang, er det stadigvæk Michael Lee foran Ivan Major. Og hvis denne stilling holder hele vejen frem mod målet, så vil der kun være to kører, der har maksimum point, nemlig Philip Sanders fra Australien og Ole Olsen. Jeg tror, det lykkes for Michael Lee. Michael Lee vinder af dagens 10. hit, og ser det for Michael. Så er det Willy Sanders med blå hjelmfarve. Ole Olsen har altså hvid hjelmfarve. Og Ole Olsen, der her var fremme. Og Ole Olsen får en dårlig start. Ole Olsen, dårlig start. Det er Finn Thompson, der fører Ole Olsen sidst i øjeblikket. Og så er det den lokale Zenon Flick, der lægger sig i spidsen. Ole Olsen kommer nu op forbi Finn Thompson, tror jeg. De to danskere sidst i dette heat. Det er Zenon Flick fra Polen, der fører foran Willy Sanders. Og det er Ole Olsen på tredje plads, og Finn Thompson er fjerde og sidst. Men det er i hvert fald godt set med den synspunkt, at det ikke er Billy Sanders, der ligger for os. Og så Billy Sanders ser ud til at miste point i dette helt her, hvor kørerne har to omgange tilbage. Stadigvæk Zenon Flick foran Billy Sanders. Ole Olsen forsøger at overhale indenom, og lykkes det for ham her? Nej, jeg tror det ikke. Det er stadigvæk Billy Sanders fra anden plads. Ole forsøgte at overhale indenom. Zenon Flick fra Polen foran Sanders, Ole Olsen på tredje plads. En omgang tilbage. Stadigvæk den samme stilling. Zenon Flick foran Billy Sanders. Ole Olsen på tredje plads. Så forsøger Ole igen at komme indenom, men heller ikke denne gang lykkes det. Billy Sanders spærrer simpelthen for Ole Olsen. Og så forsøger Ole en sidste gang. Lykkes det for Ole? Ja! Ole kommer på anden plads. Fremragende teknisk kørt af Ole Olsen her ind i opløbsvinget. Fra New Zealand 8 point. Og Michael Lee fra England har ligeledes 8 point, og disse tre fører altså i øjeblikket i kampen om verdensmesterskabet. Og så ser det ud til, at Zenon Flick fra Polen har fået en ønskestart til stor jubel for de 110.000 tilskuere her på Stadion i Korsov. Er det Zenon Flick fra Polen, der har lagt sig foran, og det er en anden polak,
nemlig Bart Jankart, der er på anden plads. Det ligner altså en overraskende polsk dobbeltsejr i dette heat, hvis ikke det lykkes for Peter Collins, der i øjeblikket er på tredje plads, der er kommet med frem. John Chipman fra Australien er nummer 4 og sidst i dette 4-mand-store felt. Alt tegner altså til en ny skuffelse for verdensmesteren i 1976, Peter Collins fra England, der kører med den gule hjelm og ryg nummer 1. De to polakker har nu et kæmpe forspring ned til Peter Collins og John Chipman. Det er stadigvæk Zenon Blick. Zenon Blick foran Edvard Jankart. De to polakker er tilsyneladende ikke til at besejre i dette 13. heat. Og hvis Zenon Blick holder en i opbesvinget hele vejen hjem, så betyder det, at han kommer i spidsen i kampen om verdensmesterskabet. Zenon Blick nummer 1, og dermed 3 point. Edvard Jankart nummer 2 og 2 point. Peter Collins nummer 3 og 1 point. Og John. Men Finn Thompson altså med blå hjelmfarve og ryg nummer 13. Finn Thompson er på anden plads. På førstepladsen er det Zdeněk Kurna fra Tjekkoslovakiet. Finn Thompson er stadig på andenpladsen. På tredjepladsen Michal Sorokin fra Sovjet. Og på fjerdepladsen Robert Slavman fra Polen. Kørerne har 3 omgange tilbage. Zdeněk Kurna fra Tjekkoslovakiet. Finn Thompson holder pænt sin andenplads i øjeblikket. Og det er stadig Karl Sorokin fra Sovjetunionen, der er nummer 3, og sidst i feltet ligger Robert Slavman fra Polen. Zdeněk Kurna foran Finn Thompson. Karl Sorokin på tredje plads, her hvor kørerne er ude på sidste omgang. Hvis Finn Thompson kan holde denne placering, så fordobler han sit pointtal her i kampen om verdensmesterskabet. Men det er jo slet ikke nok til at komme med helt frem. 3 point altså. Til Zdeněk Kurna. Ole Olsen er lige ved siden af ham. Så kommer Kelly Moran på banen ved siden af inderbanen. Og endelig på inderbanen i rød hjelmfarve. Og med ryg nummer 16 har vi Dave Gersop. Michael Lee er altså kun 20 år mod den 32-årige Ole Olsen, der igen får en dårlig start. Ole Olsen igen en dårlig start og er helt nede på sidste plads. Det er anden gang, Ole Olsen får så dårlig en start. Det kan betyde, at han må aflevere verdensmesterskabet i Speedway, fordi han fik så dårlig en start i dette 15. heat. Det er Dave Gessup fra England, der fører. Det er Kelly Moran, der er på anden plads, der så forsøger Ole Olsen. Kommer Ole Olsen forbi? Ja, Ole Olsen er nu på tredje plads, og Ole Olsen er forbi Michael Lee. Det er Michael Lee og Ole Olsen, der kæmper fantastisk godt om de to sidste placeringer. Nu er Ole Olsen foran Michael Lee, men altså helt fremme er det stadigvæk Dave Gessup, der fører foran Kelly Moran. De to, som var undertippet i dette heat, er foreløbig i spidsen. Dave Gessup foran Kelly Moran. Ole Olsen holder sin tredje plads indtil videre. Der er en opgang tilbage. Ole Olsen stadigvæk på tredjepladsen, og Michael Lee på fjerdepladsen. Det kan i hvert fald blive vigtigt for Ole Olsen at få et point mere end Michael Lee. De har jo begge to 8 i øjeblikket, og det ser nu ud til, at Ole skal holde tredjepladsen og få et point, mens Michael Lee ikke får nogen point. To favoritter er slået. De to favoritter blev slået. Det blev... Og endelig...